med jer. Det bliver lidt mejle. Kan vi det? Åh, undskyld da. Så er det lige noget skidt. Ja, jeg tror, det er noget skidt. Ja, det var godt. Så. Det var godt. Så vi klipper deres negle hver 14. dag. Og normalt vil vi også klippe foran øjnene og rundt om kønsorganerne, numsen. Ikke også? Men det gør vi ikke endnu. Nej, der er simpelthen ikke nok endnu. Det var godt. Normalt har valpe, hunde, de har 10 negle foran og 10 bagved. Det vil sige 5 og 5. Og så har de normalt 4 og 4. Men far Luke, han giver nogle af valpene en ekstra ulveklo her i bag. Så den skal man huske at klippe, for den når ikke ned til jorden. Så det er far Luke, der har gjort det. Ikke også? Så du har, ligesom menneskerne, 10 og 10. Ikke også? Jo. Skal vi se her en gang. Skal du hedde lyserblå? Skal du det? Skal du hedde lyserblå, dreng? Ja, det tror jeg nok, du skal. Ikke også? Så bliver du lyserblå, dreng. Ja. For søren, det var bare mig. Det er så sjovt at tænke på, at de ikke ved, hvad det er, der sker. De ved ikke, for eksempel lige når jeg løfter dem, at det bare er mig, der løfter dem. Så instinktivt kunne det være, at det var en anden hund eller en ørn. Også. Så nogle gange så bliver de lidt forskrækket, men det binder de sig til. Og du har også, du har også fået fars lille tog her. Det har du. Har du også herovre? Nej, du har kun på det ene ben. Det skal vi lige tjekke igen. Nej, den er der ikke. Men den er herovre. Hvad nu er det for noget rod? Så langt op sidder der en her. Det er godt. Hej, Tisse. Hej, Tisse. Det var godt. Ja, det var mor Angel, der kom ind. Du havde lige været ude, fordi jeg kunne se, at der var nogle drenge ude i gårdspladsen. Ikke også? Nogle menneskedrenge, og det var lidt sjovt. Så det må du lige ud og lege lidt med. Ja. Nu er det jo så ikke nemt, når det er børnene, der skal være i centrum, vel? Nej, det er ikke det sjoveste. Mor vil hellere være i centrum. Det var rød pige. Det var rød pige. Kommer du lige her om igen? Drenge, du sidder lige derovre. Det skal du ikke gøre, så kan vi ikke se dig. Så. Det var godt. Nu vil vi jo nok gerne se, at jeg klipper et negle på ham også, ikke? Sådan der. Kunne du ikke sætte ved siden af lidt? Ja, det var godt. Jamen, du er måske også den sødeste enkel. Det er lige for en tom væk. De er begyndt lige så stille nu her, men de er jo ved at være de der 3 uger, mener jeg. Så de er begyndt at få tilbudt hakkekød, altså det vi kalder barf, 2-3 gange om dagen. Det bliver ikke til så meget endnu, men stille og roligt så vender de sig til ikke bare at spise mælk, men også spise barf. Vi bruger jo om ingen omstændigheder tørkost, eftersom at det ikke er optimal ernæring for hunde. Det kan jeg læse meget mere om på hjemmesiden. Nå, drenge. Jeg synes, det her halsbånd, det driller mig lidt. Kan vi bruge det, eller skal mig ud og finde et nyt? Kom nu. Ja, godt, det gik. Ja, det var sort, dreng. Det var sort, dreng. Det var sort, dreng. Ja, det var. Ikke? Er du min lille prinsesse? Prinsesse Angel.
Ønsel vejer cirka 7-8 kilo. Så hun er jo en lille hund, ikke også? Og far Luke vejer en lille smule mere. Og en lille smule større, end du er. Er det ikke sådan der? Cirka. Ikke også? Jeg tror, at Luke kan veje omkring en 9 kilo. Måske 10, hvis han spiser rigtig godt. Ja. Hvad så? Hvad så? Og det er sjovt at se, at de er så forskellige. Så hernede har vi blå dreng, som lyserblå dreng. Og blå dreng, han er mest sådan pt. Lidt mere glat. Og helt lys. Og sådan mellemlys og også lidt glat. Og her mest mørk af dem. Men de ændrer sig jo som voksen. De ændrer sig hele tiden. Men far Luke og mor Angel har begge to sådan nogle lidt store krøller. Det vil sige, i stedet for at have små, bitte krøller, så har de lidt store krøller. Og så selvom at far Luke er en ren gud, han har også store krøller. Så jeg ved ikke, om I kan se det, men det er måske heller ikke så vigtigt. Og derfor så er der altså også en stor sandsynlighed for, specielt ham, den lyserblå her, at han får rigtig store krøller. De andre får sådan lidt mere normale. Ikke også? Men der er ingen af dem, der får små krøller. Det tror jeg ikke på. Ikke også? Mm-hmm. Jamen, I er så fine. I er så fine. Det er I. Yeah. Ikke også? Kun tre børn fik du. Men tre dejlige børn. Ikke også? Mm-hmm. Det var godt. Ja, det var godt. Ja, du er en prinsesse. Jo, du er. Ikke også? Ja, du er en lille prins. Jamen, det er du. Du er en lille prins. Ikke også? Rigtig, han ved, hvad han vil, men nej, han ved ikke rigtig, hvad han vil. Deres hjerne er slet ikke udviklet. Og deres øjne er slet ikke udviklet. Vel, nej, det er de ikke. Man kan ikke huske, hvor gammel de er. Er de 3 eller 4 uger? Man kan ikke huske det. Ups. De er jo herinde i det blå rum, og har fået cirka en tredjedel af rummet, så har vi sat sådan en væg op. Jeg skal lige trække kameraet lidt bagud, så kan I måske se det. Kan I se, der er sat sådan en lille skillevæg op herinde i det blå rum, for at valpene ikke skal fare vild, fordi de ikke er så gode til at orientere sig endnu. Og inde i den anden ende af rummet er der en klaplåge, så mor Angel kan gå ud, når det passer hende. Senere, når valpene bliver lidt større, så kan de også gå ud, når det passer dem. Ja. Så får de lige lidt mælk. Der er stadigvæk en varme pære, selvom at det vi andre går rundt i kortbukser, man vil sige, men og så kan de altså gå ud der. Og så kan hun gå ud i den her del, som er hendes del af gårdspladsen. Og valpen kommer også til at gå derud, når de bliver lidt ældre og bedre kan gå og orientere sig. Men de kommer også til at gå i nogle andre områder på ejendommen, sådan at de ligesom har vendt sig lidt til at bo forskellige steder. Sådan at når de kommer hjem til jer, er det ikke alt for chokende at skal flytte.